Godmorgen og velkommen til vores webinar omkring likviditetsstyring i en krisetid. Inden vi starter op på webinaret, har jeg et par praktiske forhold, som jeg lige vil gøre opmærksom på. Først og fremmest så har vi en præsentation med i dag, som efterfølgende vil blive delt på vores hjemmeside. I har allerede modtaget et link til, hvor på hjemmesiden den kommer til at ligge. Det har I modtaget i jeres bekræftelse på jeres tilmelding. Vi vil også efter seminaret her sende en evaluering ud på e-mail, og her i vil der også fremgå et link til vores hjemmeside, hvor præsentationen ligger. I kan løbende stille spørgsmål til os i chatfunktionen nederst. Det er kun jer, der kan se jeres egen spørgsmål. I kan ikke se andre spørgsmål. Vi vil løbende følge med i spørgsmål, som bliver stillet, og svare på dem, hvis det giver mening under webinaret. Men ellers så vil vi, hvis der er tid til det, samle op til sidst på spørgsmålene og besvare dem, eller også vil vi vende tilbage til jer efter webinaret er slut med svar på jeres spørgsmål. Og det vil enten være på e-mail eller på telefon. Mit navn er Mads Johansson. Jeg har været ved PwC i 16 år. Jeg har en baggrund i PwC's revisionsforretning, hvor jeg sad de første 6,5 år og uddannet statsautoriseret revisor. Men de sidste 10 år har jeg siddet i vores rådgivningsafdeling i den specialistafdeling, der hedder Business Recovery Service, hvor vi rådgiver udfordrede og kriseramte virksomheder med likviditetsforecasting, likviditetsoptimering og optimering af arbejdskapital, finansiel restrukturering, rekonstruktion og turnaround. Udover jer selv er René Brandt Jensen også med på webinaret. René, vil du præsentere dig selv? Tak, Mads. Jamen, jeg hedder, som Mads sagde, René Brandt Jensen, og jeg er leder af vores BS-afdeling. Og Mads og jeg har ganske betragtelig erfaring med at hjælpe virksomheder med at styre deres likviditet, både i krisetid og også normalt. Og vi har glædet os til at få lov til at præsentere nogle af de ting, som vi synes er vigtige at fokusere på, når man skal styre sin likviditet. Så jeg vil sætte ordet tilbage til Mads, som vil starte, og så kommer jeg på det. Vores webinar omkring likviditetsstyring i krisetid er højaktuelt lige nu under covid-19. Vi oplever, at stort set alle virksomheder i Danmark er påvirket i nogen grad, nogen i større omfang end andre. Mange virksomheder oplever et fald i aktiviteten, og et fald i indtjening, selvfølgelig at man ikke kan tilpasse sine omkostninger på den korte bane. Alt det har en likviditetseffekt. Der er også andre forhold, som for eksempel, at man ikke modtager rettidig betaling fra sine kunder, eller at ens leverandør nu ikke længere yder kredit, men vil have kontantbetaling, eller måske endda forudbetaling. Alt det har som sagt en effekt på likviditeten, og betyder rigtig meget for mange virksomheder lige nu. Vores webinar tager udgangspunkt i en generel orientering om, hvad man skal være opmærksom på. Der kan være forhold inden for nogle brancher, som er anderledes, eller om man er en stor eller lille virksomhed, men vi vil holde os inden for det generelle i det her webinar. Principperne for likviditetsforecasting og hvad man skal være opmærksom på i forhold til finansiering, er også det samme, uanset om man er en stor eller en lille virksomhed. Der vil dog være forhold, som er væsentligt mere komplekse i store virksomheder, særligt hvis man har udenlandske aktiviteter osv. I vores webinar vil vi komme ind på, eller vil vi starte ud med, hvad man skal have fokus på den korte bane, hvor man skal skabe sig et overblik over den nuværende finansielle situation. Derefter vil vi komme ind på, hvordan man kan bevare det likviditetsmæssige råderum og beskytte den finansielle position. Vi vil komme ind på, hvordan man skal kommunikere, både internt og eksternt. Derefter vil vi gennemgå, hvordan man laver et likviditetsforecast i praksis. Og så vil vi slutte af med kort og omtale eventuelt ansvar, ledelsesansvar i den her forbindelse også. Det er vigtigt, at man hurtigt skaber sig et overblik over den finansielle situation på den korte og på den lange bane. Helt konkret betyder det, at man skal have et overblik over likviditetsudviklingen,
Man skal sikre, at man har tilstrækkelig finansiering. Og man skal være opmærksom på, om man arbejder under nogle covenants i forhold til banken, eller bankerne, eller andre långivere. På kort sigt vil det typisk være en udarbejdelse af et kortsigtet likviditets cashflow. Typisk for de kommende 13 uger på ugebasis. Og det vil være rullende, så det bliver opdateret en gang om ugen. Udgangspunktet for sådan en likviditetsforecast vil være den tilgængelige likviditet eller en fri likviditet. Her skal man være opmærksom på, om man har noget likviditet, som er ikke er frit tilgængelig. Det kan være, hvis man har en aktivitet i Kina, et datterselskab i Kina, hvor man ikke kan trække likviditeten hjem til Danmark, så er det ikke sikkert, at man kan disponere over den. Og derfor skal man gennemgå, hvad har vi af fri likviditet, eller det vi kalder, hvad er trapped cash. På længere sigt er det typisk et års forecast, man laver på månedsbasis, også rullende en måned ad gangen, og som viser eventuelle problemer, som man kan have på sigt. Det er særlig relevant, hvis man har en sæsonforretning også. Derudover er det vigtigt, at man får opdateret sine forretningsplaner. Man får gennemgået de budgetter, man nu har lagt, og får dem tilpasset. Man skal også gennemgå, hvad er worst case scenarier, og lave nogle scenarieanalyser. Man kan også lave følsomhedsanalyser på likviditetsforecastene, særligt i forhold til indvirkning af, det kan være valutaindvirkning. Hvis man har salg til Norge, jamen, så har vi set nu, at den norske krone er falden i forhold til den danske krone og i forhold til euroen. Jamen, det kan også have en effekt på likviditeten. Og så skal vi kigge på, om vores nuværende rapporteringsværktøjer for likviditet og om vores systemer, de er tilstrækkelige, eller om der er nogle begrænsninger i forhold til, hvad de skal kunne i den her situation. I forhold til finansiering, jamen, så skal vi undersøge, hvad vi har til rådighed og på hvilke vilkår. Det er her, vi skal ind og kigge på vores bankaftale, vores låneaftale. Vi skal kigge på forhold som opsigelighed fra bankens side. Vi skal kigge på de covenants, hvis vi har nogen, hvor ofte de testes, hvad det er for nogle covenants, og hvordan om vi kan overholde dem i den kommende periode. Det kan også være, at vi skal kigge på, om der er nogle restriktioner. Det kan være i forhold til, hvis man har finansiering af virksomhedsobligationer, så kan det være, om der er nogle baskets i forhold til begrænsninger om at optage yderligere finansiering eller salg af aktivitet, yderligere sikkerhed osv. Og vi skal også have et overblik over, om vi har om långiver har sikkerhed i aktiver og i givet fald, hvilke aktiver vi har. Vi skal også have et overblik over regeringens hjælpepakker. Det er noget, som har optaget rigtig mange virksomheder i den sidste lange periode. Der sker stadigvæk ændringer, kommer nyt til og præciseringer rundt omkring. Og der vil jeg egentlig bare henvise til vores hjemmeside, hvor man kan finde yderligere information omkring det. I forhold til beredskabsplaner, jamen skal vi ind og kigge på, jamen hvad er det for nogle medarbejdere, vi har brug for lige nu? Skal vi eventuelt sende nogle medarbejdere hjem på lønkompensation, eller er vi ude i at skulle opsige nogle medarbejdere? Vi skal også kigge på muligheden for reduktion af omkostninger og stop for CAPEX-investeringer og lignende. Vi skal også kigge på, om det er muligt at afvikle noget af lageret, så vi får frigjort noget likviditet og får lavet planer for det. Og sidst men ikke mindst, så kan det også være, at vi skal ud i at lave driftsmæssige beredskabsplaner i forhold til, det kunne være forskellige, og nedsætte, at man kører toholdsskift i produktion, jamen, så kan det være, at vi kun skal køre et hold fremover. Det er vigtigt, at vi får håndteret interessenterne i den her situation også. Vi skal gennemgå vores kontrakter med vores leverandører og vores kunder. Vi skal se på, hvad har vi af forpligtelser her, og har vi nogle forpligtelser? Det kunne være i forhold til, at man skal aftage sin leverandør en bestemt volumen eller til en bestemt pris. Det kan også være, at man kommer ud i, at man som virksomhed skal vurdere, om man skal betale nogle kreditorer eller leverandører frem for andre. Og det er ikke sikkert, at man kan opfylde alle forpligtelserne hele tiden. Her er vores anbefaling, at man indgår i en dialog med leverandørerne og får
hvis der er behov for det, aftalt ekstra kredit, og hvis det er muligt, henstand, eller måske endda en afdragsordning. Her skal man også være opmærksom på et eventuelt ledelsesansvar, der kan være i forhold til at forfordele nogle leverandørbetalinger frem for andre, som faktisk også vil være omstødeligt i en senere indrettet insolvensbehandling, altså en rekonstruktion eller en konkurs gennem skifteretten, hvis man kommer derud til. Man skal også være opmærksom på sine andre interessenter, som f.eks. aktionærerne, og sørge for, at de får alle de oplysninger, der nu er nødvendige. Det kan også være ændringer af udbyttepolitik, og det kan være, at man kommer ud i også skulle have ekstra kapital fra sine aktionærer. Sidst har vi også taget med, at man skal også gennemgå sine forsikringspolicer med henblik på, om der er klausuler vedrørende driftstab. Det har vi ikke set så meget af endnu, men det kan være, at der er nogle virksomheder, der har nogle forsikringer, hvor at man kan få dækket noget gennem sit forsikringsselskab som i en driftstabsforsikring. René, har du nogle bemærkninger til, eller så må du gerne fortsætte med, hvordan man kan bevare det råderum og den finansielle situation? Nej, det er fint. Jeg går videre med det, vi har på, når vi nu ligesom har fået overblik over, hvordan den finansielle situation ser ud. Der er en hel række ting, man kan gøre, og det der ligesom er vigtigt, det er, at man gør ting, der ligesom bevarer likviditeten. Der er mange forskellige ting, specielt i relation til arbejdskapitalen, som man kan gøre ting ved. Vi ser mange virksomheder, som kigger på for eksempel leverandørbonusser, kundebonusser, og prøver at se, om de kan gøre noget rent med dem. Mange virksomheder for eksempel bruger først leverandørbonusser næste gang, de bestiller hos den samme leverandør, og der kan man ligesom prøve at snakke med leverandøren og se, om man kan rent faktisk kan gøre noget ved at få pengene før, eller man kan også overveje, hvem man bestiller fra, og måske bruger dem, hvor man rent faktisk har den mindste likviditetspåvirkning. Der er også mange virksomheder, som udnytter kontantrabatter. Hvis man står i en situation, hvor man har knap likviditet, så kan det godt nok betyde noget på bundlinjen, men det kan stadigvæk være værd at overveje, om man stadigvæk skal betale før tid for at få kontantrabatterne. Og omvendt kan man jo også tilbyde sine kunder kontantrabatter ved at betale før, så man ligesom får skabt et større likviditetsråderum. Der er muligheder for, at man fokuserer på lagerstyring, indkøb osv., og meget ofte vil der sådan en situation, som vi er i nu, jo være et ændret efterspørgsel efter ens varer, og derfor skal man jo også ligesom styre sit lager og sin indkøb til også at ligesom håndtere det. Og det vil sige, at rigtig mange virksomheder, og vi hjælper virksomheder med, det er hele debitoropfølgningen, at når likviditeten bliver knap, sådan generelt blandt virksomhederne, så er det vigtigt, at man ligesom får fulgt op på de her debitorer og på forkant med, at man også får den betaling, man forventer, der kommer ind. Det er helt afgørende i forhold til det likviditetscashflow, vi skal snakke om lidt senere, men at man rent faktisk også får de penge ind, som man forventer. Ellers så kommer det til at hænge sammen. Der er også nogle muligheder, man kan gøre det her. Man skal blandt andet for eksempel være opmærksom på, at der er nogle virksomheder, som har problemer med at få kreditforsikring, og der er nogle muligheder inden for eksempel EKF at få genforsikring, hvis du ens normale kreditforsikringsbureau har ligesom sagt, at de begrænser, hvor meget de vil dække. Udover de her sådan generelle udskydelser af momsbetalinger, som regeringen har givet, så findes der faktisk også nogle ordninger, der gør, at man kan få et lån, der svarer til en momsbetaling og betale hen over 12 måneder. Og det er selvfølgelig mod en rente, men igen mulighed for at fremskaffe likviditet. Og så er der selvfølgelig alle de her hjælpepakker, som man skal gå ind og kigge på. Man kan snakke med sin udlejer, hvis man har husleje, om man kan betale månedsvis i stedet for kvartalsvis. Så der er masse ting, man kan gøre for ligesom at skaffe noget likviditet selv, baseret på den balance, man nu selv sidder med. Ellers så kan man gå til sin bank eller andre kreditinstitutioner for ligesom at se, om der er noget der, man kan gøre. Har man en kreditfacilitet, man ikke kan udnytte fuldt ud, så kan man selvfølgelig trække den op, og man kan bede om yderligere kredit. Som Mads sagde tidligere, skal man selvfølgelig være opmærksom på, hvad man har begrænsninger i sine kreditaftaler. Og det gælder blandt andet også de her hjælpepakker, der er med Vækstfonden og IKF. At hvis man nu har en virksomhedsinstitution, hvor der er en barske på, hvor meget man bryder lån, så kan man faktisk være begrænset fra at måtte gøre på det. Eller også skal man have i hvert fald en godkendelse.
fra sit kreditinstitut til at, til ligesom at få lov til at tage yderligere lån. Man kan også gå til sine aktionærer, og man kan, hvis man har en ubelånet ejendom for eksempel, optage yderligere realkreditlån. Så der er forskellige muligheder for ligesom at få yderligere kreditet den vej. Ellers så er det i hvert fald vigtigt, at man hurtigt går i dialog med sine banker og ligesom fortæller dem, når man ligesom har fået det overblik, hvad det er, man rent faktisk vil gøre, og så få dem med på, hvad man nu beslutter. Vi ser også rigtig mange virksomheder, der opretter en form for PMO-funktion i relation til at styre den her likviditet. Det er bare, man ikke kalder det PMO, men det er en eller anden, der skal være sådan, nogen, der ligesom sørger for, at der er en kontinuitet omkring hele det her håndtering af likviditet og hele det her COVID-19-situation. Nogle hiver sådan en chief restructuring officer ind, andre finder en i funktionen, der ligesom kan tage den rolle, og andre igen bruger rådgiver til at assistere i den sammenhæng. Og så er der selvfølgelig den mulighed for, at man kigger på sin balance. Er der nogle aktiver, man kan sælge fra? Er der nogle driftsfremmede aktiver, som man kunne realisere i berettigede patenter? Man kan gøre noget sell- og leaseback. Der er en masse forskellige muligheder for ligesom at skaffe noget likviditet, og så man ligesom har et større råderum. Hvis vi springer videre til det her med at håndtere interessenterne, så er det utroligt vigtigt, at man får inddraget og først får et overblik over, hvem det er, der er interessenter. Det giver sig nok sig selv for de mange virksomheder. Men det er også vigtigt, at man får orienteret dem, og de føler, at de ligesom er med, og man ikke bare tager beslutninger hen over hovedet på dem. Og det kan være banker. Det kan være obligationsejere, kreditvurderingsbureauer, kan man sige, hvorfor lige dem. Men der er rigtig mange virksomheder, som er ret afhængige af, at den kredit, de får fra deres leverandører, den er baseret på et kreditvurderingsbureau, der har givet en anden form for rating. Og hvis de lige pludselig rater en anderledes, jamen, så kan det være, at den ikke længere er der. Man skal også tage sin revisorer i. Det er dem, der i sidste ende skal skrive på et regnskab og give en going concern. Der er det også vigtigt, at man ligesom håndterer dem, og de er med også på hele det her, med, hvad er det for en finansieringsplan, man har fremrettet. Udlejere, leverandører, kunder har snakket om, det er alle sammen nogen, man skal holde styr på. De forventer, at de får de betalinger, og man forventer tilsvarende at få betalinger for dem, så det er også vigtigt, at man får dem med. Kreditforsikringsselskaber kan jo ligesom give nogle issues i forhold til, at hvis man for eksempel ikke længere kan få kreditforsikring, jamen, så kan det være, at hvis man har en factoring-aftale, at man får problemer med rent faktisk at få lov til at låne penge på den. Og der er altså igen, som jeg nævnte før, EKF har blandt andet mulighed for noget genforsikring, som kan dække over det. Og så er der hele det interne. Det er også vigtigt, at man får orienteret sine medarbejdere om, hvad det er for en situation, man står i. Sådan så de også ligesom er med på hvad er det for en likviditetsmæssig situation. At for eksempel folk, der sidder i bogholderiet og snakker med kunder eller leverandører, også ved, hvad det er, de skal sige og kommunikere til de interessenter. Sådan så man ikke pludselig et sted siger en ting, og et andet sted gør noget andet. Så det er... Det er vigtigt i forhold til hele det. Jeg ved ikke, om du har noget at supplere med os, ellers så vil vi hoppe over til selve gennemgang af, hvordan man kan lave et likviditetsforkast. Ja, jeg vil fortsætte med, hvordan man laver likviditetsforkastet. Helt overordnet er der to elementer, man skal være opmærksom på. Først og fremmest, hvilke værktøjer har vi til rådighed, eller skal vi have udarbejdet? Og dernæst, hvilke medarbejdere skal være involveret. Som nævnt tidligere, så anbefaler vi et kortsigtet likviditetsforkast på ugebasis, rundt 13 uger frem, og et langsigtet likviditetsforkast på månedsbasis, som løber et år frem, og også ligeledes rullende. Vi anbefaler, at man til det kortsigtede likviditetsforkast anvender den direkte metode, også kaldt cash-in-cash-out, hvor vi i modsætning på det langsigtede likviditetsforkast anvender den indirekte metode, det vi også kender som beholdningsforskydningsmodellen. Jeg vil lige komme tilbage til eksempler her på os.
det er vigtigt, at vores værktøj, at det output, der kommer, at det giver den nødvendige information, og at den kommer rettidigt. Vi skal have et overblik over de forudsætninger og inputgilder, vi har. Og udover det, jamen, så skal man kunne se det seneste forecast. Man skal se det seneste forecast i forhold til det tidligere forecast, efter man har rullet modellerne. Dernæst skal man kunne se, hvad vi egentlig har realiseret i forhold til det forecast, vi har lagt, altså en variansanalyse. Og vi skal kunne se det headroom, vi har, altså det råderum, vi har i forecastet. Derudover er det vigtigt, at vi får lavet de her scenarieanalyser, som jeg nævnte tidligere også. Det kan være scenarier på, hvis man mister en vigtig eller flere vigtige kunder. Det kan være en scenarieanalyse på generel afmatning i markedet, og dermed fald i omsætning. Det kan være stigende råvarepriser, men det kan også være ændring i betalingsbetingelserne, enten over for vores kunder eller fra vores kredit fra vores leverandør. Det er også vigtigt, at man kan lave scenarieanalyser på eksempelvis nedbringelse eller reaktion af varelader, for det er indarbejdet i modellen. Det kan også være andre ting som udsættelse af afdrag på lån eller indarbejdelse af effekt på hjælpepakker, hvor man endnu ikke har opgjort et beløb, som man er berettiget til at modtage. Scenarieanalyser vil være afhængige af den virksomhed, man er, den størrelse, man er og hvilken branche, man er i. Helt overordnet er det også altid en god idé at kigge på, hvordan har likviditeten været de seneste 2 år. Det er i praksis at gå ind og kigge på sin netbank og tage de bankkonti, man nu har, og lægge dem sammen og se, hvad er trækket de enkelte dage 2 år tilbage. Her kan man se, hvad er der af udsving hen over året, hvad har man af sæson. Man kommer også til at kunne kigge på ned på månedsbasis og sige, hvad har vi af udsving i løbet af måneden, og måske også i løbet af ugerne i forhold til ind- og udbetalinger. Her vil vi også kunne se, hvad der har været af særlige poster i løbet af de sidste 2 år, som vi måske også skal have med fremover. Det kunne være udbetaling af kundebonus, terminbetalinger, leasing, royaltybetalinger, skat og andre ting. Så altså få et overblik over de seneste 2 år for at kunne bruge den viden i det fremtidige forecast og få afspejlet en eventuel sæson fremadrettet også. I forhold til, hvilke medarbejdere skal involveres, jamen, her er det vigtigt, at man får lavet en konkret tidsplan for og en proces for, hvem er ansvarlig for at komme med input. Det er vigtigt, at man får gjort det klart, hvem er ejer af modellen. Det vil typisk være økonomi, men hvem er det i økonomi, og hvem opdaterer hvad? Det er også vigtigt, at vi får lavet en tidsplan for, hvad er det for et output, vi skal have, og hvem skal modtage det, og at man får sat deadlines op i hele processen for det her. Det er vigtigt, at man får involveret hele organisationen, så det er ikke bare en økonomimedarbejder, der sidder og gætter på likviditeten. Der skal komme information fra indkøb, fra marketing, fra salg, udvikling, produktion osv. Det er også vigtigt i den her proces, at ledelsen går forrest og sætter bare en højt for, hvad forventer vi på likviditet, og at man skaber en cash awareness, altså en likviditetskultur i virksomheden, så alle har en forståelse for likviditeten. Her har vi et eksempel et likviditetsforecast efter en indirekt metode, som er også kaldt beholdningsforskydningsmodellen, som vi kender fra de fleste årsrapporter. Her tager vi udgangspunkt i resultatet fra resultatopgørelsen, og piller de poster ud, som ikke har nogen likviditetseffekt. Vi har posterne med, som har likviditetseffekt på balancen, og dernæst får man så pengestrømme fra driftaktiviteten. Herefter opgør man, hvad har man af investeringsaktivitet og finansieringsaktivitet, og så når man den samlede likviditetsudvikling. Og igen med udgangspunkt i primolikviditeten og så de forskydninger, der er, jamen, så får man et estimat for ultimolikviditeten i måneden. Den her model nævner jeg i forbindelse med det langsigtede likviditetsforecast. Den laver man typisk på månedsbasis og bruger sit budget, som er tilrettet de nye markedsvilkår, og så 12 måneder frem ud fra resultatopgørelsen og balancen, så udleder likviditeten her. Den her model er ikke så let at anvende i forhold til, hvad man har af handlemuligheder, men det giver et overblik over likviditeten på længere sigt. Det med handlemuligheder vil jeg alligevel tilbage til,
når jeg går videre her til den til likviditets forecast efter en direkte metode, som vi anbefaler til den kortsigtede likviditet. Her kigger man på, jamen, hvad er det for nogle ind- og udbetalinger, man har. Indbetalinger, det kan være indbetalinger fra debitorlisten, det kan være eventuelle kladefakturer, man har liggende, det kan være det forventede salg, man har. Det kan også være oprydning i gamle debitorer for at indkræve nogle af de gamle tilgodehavende, vi har. Det kan også være andre indbetalinger fra f.eks. hjælpepakker, refusioner osv. Men altså et fuldt overblik over, hvad vi har indbetalinger. Dernæst kigger vi på, hvilke udbetalinger vi har. Det kan være den kreditorliste, vi tager udgangspunkt i. Altså, hvad har vi allerede købt ind, og hvad skylder vi vores leverandør? Vi kigger på, hvad har vi af nyt indkøb? Og eventuelt også tager alle de faste omkostninger med. Det kan være løn, det kan være husleje, og særlige poster som moms og skat. Og så er der i nogle tilfælde også nogle gamle kreditorer, vi skal ind til stilling til, som jeg nævnte tidligere, enten lave en afdragsordning, henstandsordning, eller få dem afviklet, hvis vi kan det. Den her model, når vi laver den på ugebasis, giver den et lidt overblik over, som styringsværktøj, jamen, hvad kan vi ændre på, hvis der er en betaling, vi ikke modtager i den uge, vi skulle modtage det, jamen, hvad giver det problemer den efterfølgende uge, hvilke betalinger har vi mulighed for at flytte rundt på, af udbetalinger og så videre. Helt overordnet så er vores anbefalinger til, når man laver en model efter den direkte metode, at man får lavet en model, som er nem at opdatere i forhold til input, at det input, der skal til, er let at trække og let tilgængelig, og i det nødvendige format også. Vi anbefaler, at modellen den laves brugervenlig, og den er let at overtage af andre medarbejdere, f.eks. sygdom. Vi anbefaler også, at man laver en simpel struktur i modellen og kun tager de nødvendige oplysninger med. Modellen skal være dynamisk. Den skal være let at rulle nu frem og følge op på den realiserede likviditet, så præcisionen kan øges fremadrettet. Og så skal man være sikker på, at det output, der er, at det også er tilpasset den enkelte bruger. Det kan være, at bestyrelsen skal have en ugentlig opdatering eller en opdatering hver tredje uge, og der er der måske nogle informationer, der skal med på et mere overordnet niveau, end hvis outputtet det går til direktionen for eksempel, eller til banken eller andre i interne virksomheder, for eksempel indkøb. Det er også vigtigt, at vi sikrer, at vores model har en mulighed for kontrol og afstemning af forskellige poster. For eksempel, at når vi kigger på, hvad har vi af indbetalinger, jamen, så stemmer det nogenlunde til det salgsbudget, vi har også. Eller når vi kigger på omkostningerne eller udbetalingerne, så svarer det til det omkostningsbudget, vi har. Det kan også være helt simple kontroller af, at når vi har et varelager primo, og vi har et salg og et indkøb i perioden, jamen, hvordan forløber varelager sig så, og det er også realistisk i forhold til, hvad et minimumsvarelager vil være i vores virksomhed. De fejl, vi ofte ser i det kortsigtede likviditetsforecast, jamen det er, at man får bygget en alt for avanceret model, der har alt for mange oplysninger med, som ikke er relevant i den her sammenhæng. Man har et uoverskueligt input, hvor man har svært ved at trække den nødvendige data fra. Og så er der, ofte en risiko for, at man også får en ringe proces for koordinering og indsamling af input til modellen. Derudover ser vi også, at man ikke får involveret hele organisationen, at man sidder og gætter i økonomi og ikke får involveret folk i salg og i indkøb osv. Vi ser også, at det er svært at følge op på modellen. Hvis man ikke har detaljerne inden for, hvad er det for nogle indbetalinger, vi skal modtage i den enkelte uge, jamen, så er det meget svært at følge op, når det ikke svarer til når vi har realiseret tallene, og det ikke svarer til de indbetalinger, vi har forecastet. Sidst, men ikke mindst, så ser vi også, at når man så får overskudslikviditet igen i en periode, jamen så glemmer man lidt at opdatere likviditetsforecastet og gemmer den væk, og så tager man det først frem igen, når det er sådan, at likviditeten bliver et issue. Og dermed mister man lidt føling med, hvordan likviditetsudviklingen er. Vi har i PwC lavet en model, som er sådan en ready-to-go-model, 13 ugers likviditetsforecast efter den direkte metode, som giver en omgående indsigt i likviditetssituationen og den likviditetsreserve, vi har. Modellen har også mulighed for at lave de scenarieanalyser, der skal til, og så bliver modellen rullet på
og så bliver modellen rullet på ugebasis og har en indbygget funktion til at foretage variansanalyser. Den her model er ikke en model, alle virksomheder kan anvende. Det er altså en model, som skal tilrettes den enkelte virksomhed for at opnå det fulde udbytte af modellen. Vi tilbyder at lave en online demonstration af modellen, hvor vi efterfølgende også kan drøfte eventuelle behov fra jeres side og eventuel assistance fra vores side til at kunne tilpasse en sådan model til jeres virksomhed. Helt overordnet indeholder modellen et output, altså et dashboard, hvor vi her kan se øverst op likviditetsudviklingen helt på hele øverste niveau. Hvad har vi af indbetalinger og udbetalinger i de enkelte uger, og hvad er vores headroom? Det er også en grafisk fremstilling, vi har midt på siden af det. Vores output viser også nederst til venstre likviditets ind- og outflow fordelt på BU'er eller forretningsområder. Det kunne også være på markeder, produkter eller kundegrupper. Modellen viser også cashflowet fordelt på forskellige likviditetsgrupper, indbetalinger fra kunder, udbetalinger til leverandører, løn osv. i perioden. Til sidst indeholder den også, som I kan se over til højre, analyser på, hvor nøjagtigt har vores forecast været i forhold til den realiserede likviditet. Modellen indeholder også til brug for en større brugergruppe internt i virksomheden detaljer på, hvad er det for nogle indbetalinger, vi har, og hvad er det for nogle udbetalinger, vi har. Og hvis vi går videre her, også hvad er det for et headroom, vi har i den her periode i de enkelte uger. Og det sidste, jeg har taget med fra modellen her, er er vores opfølgning på realiserede tal, hvor man let kan gå ind og følge op på udviklingen og foretage den nødvendige variansanalyse også. René, har du nogle kommentarer til, så må du gerne gå videre med ledelsesansvar. Ja, jeg har lige en kommentar. Det, der selvfølgelig er vigtigt i det her, sådan, det er også, at man jo hele tiden, for sådan en model bliver bedre og bedre, når man ligesom får fulgt op på den, og derfor er den her opfølgning meget vigtig. Vi ser mange virksomheder, der rent faktisk laver en cashflow-model, men der er så en del, der ikke får fulgt op på, hvorfor man ikke rammer nok i det, man havde forecastet. Og det er ret essentielt, det her, at man får fulgt op på det, sådan, så man kan gøre modellen bedre fremrettet. Hvis vi så lige hopper videre til næste, som kort sige om bestyrelsesmedlemmer og ledelsesansvar generelt, at det vi ser nogle gange, det er, at der nogle gange, man bliver så forsigtig i virksomhederne, at man dårligt tager tage nogle beslutninger, og det er heller ikke det rigtige, fordi så går virksomheder ned på grund af det. Men omvendt skal man også passe på, at man ligesom får dokumenteret, hvad er det for nogle beslutninger, man har taget, og man har taget det på et oplyst grundlag, og der kan blandt andet sådan en likviditetsforecastmodel jo ligesom var med til at underbygge, hvorfor man gjorde, som man gjorde, og hvorfor man kørte forretningen videre. Fordi man ligesom havde et overblik over, at der rent faktisk nok ville være likviditet nok til at køre virksomheden. Så det er i hvert fald vigtigt, at man også lige har den del af det med. Tiden er lidt fremskreden. Vi har nogle spørgsmål, og vi kan ikke nå at svare på dem alle sammen, men vi vil kontakte folk efterfølgende. Jeg vil lige hurtigt tage et par stykker af dem. Der er nogen, der spørger med hensyn til her headroom, som Mads omtalte. Det er jo den frie likviditet, man har til rådighed, inklusiv de kreditfaciliteter, man har. Så man ligesom kan sige, hvad er det, man har af rådrum. Og der er også nogen, der har stillet spørgsmål i relation til, om den, hvad vi oplever i forhold til hjælpepakkerne og krav fra bankerne om ekstra sikkerhed. Der ser vi det, at der i hvert fald mange gange i større virksomheder bliver bedt om ejeren også skyder penge ind, så det ikke kun er bankerne, der kommer med den ekstra likviditet. Og nogle gange også en ekstra form for sikkerhed. Mange gange er sikkerheden trukket måske fuldt ud, så nogle gange er det ekstra likviditet, der skal skydes ind også fra ejernes side. Ja, nu kommer sidste spørgsmål her også med hensyn til den her model, som vi har ud, om den kan spille sammen med ens eget B-system. Det kan vi hjælpe med at få sat op, så den rent faktisk også kan bruges interaktivt med det. Men det kan vi tage nærmere dialog om. Det tror jeg var det, vi når i dag. Der er mulighed for at stille spørgsmål, og vi vil kontakte dem, der har stillet spørgsmål, og komme med de svar, der er. Så jeg vil sige tusind tak.